Venlig. Lad være med at sige, at perker forleder er tilbage. Selvfølgelig er det tilbage, mand. Go, perker. Du er en perker. Go, dansker. Du er en dansker. Vi bliver stærkere, for vi perker. Og hvis I alle sammen er så perker. Perker forledes, klar til fest. Når en perker i byen er klar til at flække. En dag på hver siden. Au, hallo. Fuck, hvad det for? Ja. Taler I til mig? Ja, fuck, hvad det for? I skal ikke sige fuck til mig, som om I kan gøre mig bange, fordi det kan I ikke. Nej, I skal bare gå hjem til at stener en eller anden. Ja. Kommer I bare skubber mig, hva'? Ja. I skal ikke komme til Danmark og tro jer noget. I er bare brune og beskidte. Hallo, hvilken sko går du på? Ja, hvilken sko går du? Nå, så kommer I og brænder den ned, eller hvad? Det er I så gode til. Ja, vi kommer og brænder med. Hvad vil du gøre? Okay, Værbroskole. Okay, vi kommer og brænder med. Men den har I jo ikke hørt om, vel? I kommer ikke ud fra Nørrebro, gør I? Ja, bare vent og se. Ja, jeg venter. White trash. Ja, sådan. Hov. Kan I så lade være en beskidt anden generation tøndvandrer? Hvad tror I står og laver? Kan I så lade de dejlige drenge være i fred? Ellers så går der hjem til jeres egen land. Der hører jeg alligevel også bedst til. Det er okay. Fuck Danmark. Fuck alle danskere, mand. Jeg sværger, jeg bare... Fuck alle de danskere. Jeg er så træt af det her land. Jeg ved godt, hvad du mener. Jeg er træt af at blive behandlet som lort. Ja, jeg er også træt, men hvad fanden skal vi gøre? Vi kan godt gøre noget. Vores forældre har skulle lidt igennem det her, ikke? Nu det er ikke vores tur. Vi skal ikke lide det her, ikke? Vi skal ikke lade den her generation blive behandlet samme måde. Jeg sværger, i aften skal vi vise dem, hvem vi virkelig er. Du har ret, Abdul. Det er den eneste måde, vi kan få respekt på. Det er alt sammen godt nok, men hvordan skal vi gøre det? Hver gang vi prøver at gøre noget i det her samfund, bliver vi altid nedlagt af de der fucking danskere. Jeg sværger, vi brænder alt ned. Vi starter med Værbroskole. Det er den eneste måde, vi kan få respekt på, som jeg sagde før. Hvad mener du? Er du ikke træt af det her lort, at blive behandlet som lort? Jo. Det næste, altså nu er det på tide, vi tager hævn. Wallah, jeg mener det. Okay, så i dag klokken 11, ikke? Vi tager ned til Barsvær skole. Og tager alle perkerne, I kender, ikke? Og dem, jeg kender. Det her, det er krig.